Er meget mørkt der, eller hvad? Jeg tror, det er rigtig godt. Skal vi tænde lys for din? Kun når der ikke er smart. Det er helt lys. Det var også lidt varmt, eller hvad? Ja, det er sådan. Kan man nok ikke. Så må jeg tage en pause. Så tænd fix. Du er ond. Lad mig fylde med det, Patrick. Ej, det er ikke der noget. Nå, tak, Patrick. Hvad for noget? For det lune vand. Ja. Det har han ikke tænkt på. Så må vi nok lige gå lidt længere tilbage nu. Hvad med din taske? Vent lige. Hvad så er vi fra? Ja. Det var lige en lille Jeg brænder den ved med at blive ned. Det er ærgerligt for det nu. Tillykke! Woo! Sådan. Jeg er også lidt af lysengrød. Så kan du... Ej! Er du mere? Ej. Ej. Babs, jeg kan også give dig bare din kæreste største krammer. Ja, ja. Jeg tror ikke, du kommer fri i dag, skat. Ja, Så så er vi også tur. Må jeg ikke prøve? Nej, den kan ikke bruges igen, den der. Bare tag mig posen. Færdig. Nej, jeg har stadig et par poser. Nej! Jeg ser sådan lidt sløret her igennem. Jeg fatter ikke, hvad der sker. Ej, jamen tak, Patrick. Det er til, at det er så mørkt, hva'? Mit hår, det kommer til at lugte i lang tid. Udenbart, ja. Nede i øret! Jeg fik det i min mund. Var det det? I hvert fald i min mund. Er det godt at blive 25, skat? Nej. Okay.